Du, lille bis. Spis salaten. Ja, Stampe, spis salaten, du. Nej, du er så fræk. Jeg gider da ikke at have nogen salat, hva'? Det skal du have. Spis salaten, Stampe. Ja, spis salaten. Det er sundt. Stampe, spis salaten. Hvad så, hvis jeg lader det hopper lidt i stedet for?